Hey YouTube, det her det er mit fyrværkeri 2012 til 2013. Vi kan starte med nogle raketter fra Harald Nyborg. Jeg kan kun anbefale dem. Jeg har faktisk 10 pakker mere, men de ligger bare i kælderen, så jeg gider ikke lige brænde ned og hente dem sidste år. Så kildesortiment, 3 fontæner og 4 Romulus dernede, 3 store fontæner der, fokuser lige der, og så er der sådan nogle lille fontæner der, 2 stykker, 3 raketter. Jeg tror bare det er ligesom sådan her, sådan nogle bagved. Jeg kan ikke lige huske hvordan de ser ud, men så har jeg sådan her 2 Big Jumping Jacks. Og jeg har faktisk 2 familiesortimenter. Det kan I, ja, der. Fordi jeg synes det er ret godt. 2 Big Jumping Jacks. 22 heksyl. Dem kan alle godt. Så er sådan en fontæne med 2 hyldeeffekter. Undskyld, jeg skygger lidt. Så er der en fontæne med 3 hyldeeffekter. 2 happiness fontæner. De er gode. Sådan Port Louis. Nogle single shot. Jeg tror bare det er en Romulus skud der skyder op. 2 sådan her fontæner. 2 medium exil fontæner. Sådan 2 Romulus, 10 skuds Romulus. Jeg kan bedst lide til han, eller undskyld, 8 skuds der. Ja, 8 skuds. 2 Athen raketter. De er faktisk ret gode. Så junior raketter her. 2 romraketter, faldskærmsraketter. 2 af sådan her røde, nogle lille raketter. 2 gule raketter. Ja. Så har jeg en Crackling, Silver Crackling Fountain, eller fontæne Crackling. Og sådan en 19 skuds Romulus Salt Lake City. Det er ikke så meget, men alligevel, jeg er meget småt i år. Cincinnati batteri. Romulus skud skulle det være. 15 skud. Jeg har talt den. Så sådan en small mine cracking effekt. Altså, den er ret tung, synes jeg. Men det kommer an på, hvor meget eller hvor godt det er lige. Så har jeg 5 store Grand Blue Flowers. Eller jeg har 2 store juniorsortimenter her. Og det her det er så 3, så jeg har 3 i alt. Så sådan fontæner her. 4 kejlefontæner. 5 store Grand Blue Flowers. Ja, Lotus Fireworks. Jeg synes de er rigtig gode. Det er sådan noget der spinner rundt, og så kommer der en fontæne ud af den. 5 skuds Romulus. 12 Cracking Balls. Den kender alle godt. Så er der sådan noget ledlys her. Jeg kan lige prøve at fokusere her. Ja. Altså der står her en kraftig flash blink. 12 stykker har jeg den. Det er sådan lidt dumt, kraftig flashblink, men det er det ikke. Så 5 store ledlys. 5 kæmpe cracking balls. 4 happiness fontæner. Dem kender jeg måske alle. Men what the hell sker der ikke? Ja. 12 jumping jacks. 12 Grand Blue Flowers. Ja, der er lige en der røg ud her. Jordsol, den kender alle godt. Så har vi noget fra Harald Nyborg her også.
Jeg har meget småt i år, det kan man også se her, men så jeg skulle prøve noget nyt. Noget heksy med prop på. Fabriksfejl. Den er kun hvid. Så er jeg 12 sådan her Sono. Jeg ved ikke, jeg har aldrig prøvet dem, men det er ret god. Eller dårlig. Fontæne. Den hedder Stjerne. Tosset. To kejlefontæner. 6 cracking balls. Små grønne. Det tror jeg bare, det er... Hvad er det nu, det hedder? Fontæner. Og det er sådan nogle her flashnøjer. Røgbomber. Jordsol. 12 stykker. Så er noget... Jeg har meget lille, så meget småt ting i år. Athena-raketter. Den kan jeg også anbefale jer. 1, 2, 3, 6 cracking balls. Dem kender jeg også godt. Med 24 stykker i. Så ja. Det her, det er så alt mit fyrværkeri 2012 til 2013. Husk at like og så supper jeg igen. Subscribe. Jeg overvejer at lave nogle test med sådan nogle jordsol her. Og så når bare skriv ned i kommentaren, hvad jeg skal teste, så skal jeg nok teste det. Tak fordi I så med, YouTube. Vi ses!